Jeg skal bevise sinusrelationen, og når man i en vilkårlig trekant skal udregne arealet og gøre det ved hjælp af sinus, så kan man bruge to formler. Den ene er en halv gange b gange c med sinus til a, og den anden er en halv gange a gange c gange sinus til b. Og det er begge to arealformlen, der er de lig med hinanden. Man kan så fjerne det overflødige på hver side, det der står 2 gange, altså en halv og c. Så står der b gange sinus til a lige med a gange sinus til b. Og det her, det kan man omskrive. Og når man omskriver det, så kan man lave det om til b gange sinus til vinkel a divideret med sinus til vinkel b er lige med siden a. Det her, det kan man så igen omskrive. Og nu er der ikke så meget plads, men det kan man skrive om til siden a divideret med sinus a er lige med siden b divideret sinus til b. Og så er beviset